Mr. Loughran? Yes. Mr. Loughran. What is going on? What's happening today? Today's the day that I pay my debt. Your debt? Yeah. What is your debt? I have to go platinum blonde. And why is it that you have to do that? Because you're the best. Because I'm the winner. I think it's gonna look good though. Going down the street to our friends Renee and Peter, and we'll show you some footage later on of the process. Apparently it's about 4 hours, so that's gonna be great. Black hair going into platinum. Thick black hair. I don't know how many layers of paint it's gonna take. Og det er jo som sagt fordi at jeg vandt vores vedmål. Selvfølgelig gør det. It's a win-win. How's that a win-win? Well, you won and then you also get to go to Worlds, so. Yeah, that's true. Yeah. Billy! Hej, lille skat. What an entrance. Og Billy har skoldkrabber. Ja. Og hun klarer det rigtig, rigtig godt. Kan du vinke, Billy? Kan du vinke, skat? Hej. Hej. Here we go. Wow. Let's turn this around. Incredible. Oh my god! Oh my god, you look good! It looks okay, no? Oh my fucking god, you look so good! Right? Hi, Skat! Oh my god! Det er fredag i dag, den 3. maj, og vi er på vejstøvende. Det er Farm Cup, og faktisk så rejser vi på træningslejr på søndag til Tyrkiet. Og der er faktisk... Jeg var faktisk meningen, at jeg skulle svømme stævne hele weekenden, men så skal jeg jo lige pludselig med landsholdet på træningslejr. Så nu bliver det kun i dag, fredag, at jeg svømmer stævne. Og så i morgen tager vi en slapper, eller det vil sige, at jeg skal styrketræne og pakke, og så rejser vi søndag. Og så skal vi forhåbentlig have noget sol og varme og god træning. So how was it? What? 53? Yeah. 25-4? First 53 in almost 3 years. Yeah. It was really, really good. Yeah, it was really, really good. Yeah, I'm happy with the start and all the water and the breakout. Yeah. A little bit of a shame that I didn't do all out because it could actually have been a good time. Good time, yeah. But I think we'll take it for what it is, just a training exercise. We've got the 50 fly in about maybe 10 minutes or so. So you just had a little warm down, getting your legs up, draining the lactate out. And yeah, we'll see what we can go, right? Yeah. Happy, Janetta? Yes.
færdige med stævnet, Fountain Cup. Og det synes jeg gik rigtig, rigtig godt. Jeg svømmede 50 crawl for første gang i 3 år på langbane. Så det var lidt mærkeligt. Jeg havde ikke rigtig nogen raceplan. Jeg gik bare ind til det, som nu må vi se, hvordan det går. Og så må vi se, om jeg stadigvæk kan finde ud af det. Og det kunne jeg. Det gik sgu meget godt. Jeg gik 25-4 på 50 crawl, hvilket jeg synes, altså selvfølgelig er det stadigvæk et sekund fra min personlige rekord, men jeg synes det var meget godt. Så vi er godt tilfredse. Ja. Yep. Og nu skal vi hjem. Ja. Og have en pizza. Mhm. Og så er det weekend, og så rejser vi på søndag til Tyrkiet sammen med Billy. Så er lørdagens træning overstået. Styrketræning. Og i morgen, der tager vi til Tyrkiet på træningslejr. Det bliver altså dejligt at få noget sol. Og bare komme væk og få trænet oven. Så er vi på vej til lufthavnen. Og vi er super træt, og vi bliver nødt til at have, at hun skal være vågen de næste 2 timer. Sådan, så hun kan sove på flyet, ikke? Det ville være meget rart for mor og far. Så men vi er på vej til lufthavnen nu, og vi glæder os rigtig meget til at komme på træningslejr.